Hej og velkommen til Søfarendes Ferieboliger i Sandvig på Bornholm. I dette skønne gamle hotel Strandpromenaden har vi en lejlighed, hvor vi har to soveværelser, en stue, toilet og plads til en hel familie. Vi har den obligatoriske nøgleboks, hvor koden bliver skiftet 2 gange om året, men koden får I først, når I lejer. Lad os gå ind og se. Starter i entréen, hvor vi har 2 depotrum. Første omgang, så kan man godt... smækker jeg med døren. I første omgang kan man godt tro, at det er 2 værelser, men desværre. Det ene er opbevaring til rengøringsartikler. Der er også en brandslukker, hvis uheldet skulle være ude. Gud forbyde. Det næste rum, der har vi støvsuger, lidt ekstra stole, en barneseng, en værktøjskasse og så videre. Der er også nogle spil, og ja, I kan jo selv prøve at kigge, hvad der er derinde. Så går vi videre til en lille mellementré. Der har vi så et soveværelse med dobbeltseng og udgang til den store terrasse, der følger hele lejlighedens bredde. Den går vi ud og kigger på lidt senere. Så har vi toilet. Ikke så meget fikumdik. Toilet og brus. Lad os dreje rundt her. Så har vi en stue, som er stue, køkken, spisestue, og man kan faktisk også sove herinde. Der er en seng, der kan ræse op til en dobbeltseng. Vi har en fransk altan, hvor solen vil stå ind hele dagen. Den kan man jo med fordel holde åben. Så har vi udgang til terrassen. Den kigger vi på, eller terrassen, det er jo så altanen. Den kigger vi på lige om lidt. Vi drejer lige rundt her og kigger ind i det sidste værelse, hvor vi har en køjeseng og en enkeltmandsseng. Så der er plads. Lad os prøve at gå hen og kigge. Der er jo en fantastisk udsigt. Vandet ligger lige hernede. Desværre kan man ikke grille på terrassen. Det har lejerforeningen forbudt, men man kan sagtens sidde herude og nyde et godt glas bobler, hvis det var. Hvis vi kigger her, så har vi Sandvig Havn, og længere inde ligger Allinge, en dejlig lille by med masser af restauranter og butikker. Der er også en overfart til Christiansø, hvis man har lyst til det. Jeg vil lige prøve at dreje lidt rundt her. Har vi Hammer Knude. Hammer Fyr ligger derop. Det er en skøn tur, hvis man har lyst til at enten gå eller køre derop. Sandvig Badestrand. Og bagved igen ligger Hammershus Slotsruiner. Meget skønt sted. Ja, det var lidt om vores lejlighed i Sandvig på Bornholm. Jeg glæder mig til at høre fra jer. Håber I har lyst til at komme herop og se det selv. Hej med jer.